Okay, så. Ja. Det er det Tobias efter, at der er spist, han har fået ondt i maven. Han har fået virkelig ondt i maven. Lort, smagt en røv. Jeg ved det aldrig. Den. Jeg har det skidt. Ja. Jeg ved det ikke selv. Nej. Nydelsen af, at ja. Bare hvis du tænker på det, at svaret nej. Og det her, det er mig, der slår mig på gang. Slår mig alligevel med lov. Ja. Det er sådan, jeg ikke kan sige på hovedet. Så er det altså arang. Der er ingen, der gider at stikke på dit grimme hoved. Hvad er det? Har du bedste spil? Det er skidt, Tobias. Det er bare roligt, Tobias. Hvordan kunne du få det skidt af det der små ting? Det er så forfærdeligt. Jeg se det her. Det er svært, ikke? Hvorfor er det? Jeg har skidt, og det eneste, jeg tænker på, det er at bare torturere mig. Fuck nu af, altså. Okay, fuck af. Nå, det rammer mig. Og klar? Det er det. Ja. Det gør du ikke. Nej, bare sjovt. Ja. Jeg har det skidt. Og vi skal til hende. Ja, skal vi. Og imens kan jeg ikke kontakt til en Tobias, der har det skidt. Hvor meget jeg hader dig. Og så skal du i 2 timer til. Og han skal 2 timer til sport. Nå. Mens han gemmer sig under dynen, skal I lige se ham igen. Og husk, se den rigtig mange gange. Visen ser sværere. Især dem. I skal ikke se den her video. Det er ham, der er en motherfucker. Nu skal ikke blande. Altså, hvis du vidste, hvor meget jeg hader dig. Rolig nu. Det er fandme også ham, der har blandet det lort. Der er en, der ringer. Nå. Ja. Alt det der har han blandet. Og han æder det fandme ikke engang selv. Nej, det kan jeg ikke. Jeg synes, det er sygt. Der er på en mave. Så lad det jo være. Ja, og det har han ret i. Jeg tror, jeg kommer offline på Skype. Luk videoen. Luk videoen? Ja. Der er alligevel ingen video, som det her. Det er Tobias, der kæmpe så sjovt. Ja. Det gør du fandme ikke! Jeg har så langt for hjælp. Hvis han har gjort det, så havde han ikke haft noget om hovedet. Og alt det her. Ja. Like, hvis I synes, altså et røvhul. Ja, det er ham der. Ud af hele verden. Ham der. Ja. Det er roligt. Der er noget roligt musik. Altså, luk videoen. Altså, luk videoen. Videoen er noget. Nej, vinduet er noget. Ja, hvis han lukker nu, så er det hans egen skyld. Det er hans egen. Det er lidt fint med det. Slettede du i videoen? Nej, der. Jo, det er slettet nu. Så er du nødt til at lave det hele op. Det var sjovt, Fuck. Det bliver langt blok. Fuck ham. Stop, hvis han er et røvhul alligevel.
Eller, ja.